Okay guys. Der er mange, der bruger 2, men jeg er en, der bruger 1. Eller... Men så på den her, ikke? Jeg har taget 3. Here are all the money. Okay. Jeg starter først. Jeg gør, der mangler gør sådan her. Der bare flipper den. Det er det, jeg har set. Jeg flipper den. Indtil den bliver helt lille. Sådan her. Så bløder den her. Gør det hurtigt, så den der ikke klipper helt ud. Fordi så har der mange, der sagt, så virker den ikke. Så har jeg begge to. Ikke. Så har jeg vandet. Og der skal på en trend først, og så den anden trend. Så den her, det bliver ikke den trend, hvor man putter alt det der. Men så putter man det her sæbe i, og så krøller man det. Så var det rigtig flot ud. Oh my god. Okay. Ej, det dropper ud. Ej, okay. Så flipper vi den her også. Putter vi den her. Helt flot. Den her vandet. Så putter vi den op. Ej, det bliver faktisk ordentligt godt opløst. Det her, ikke? Det lugter faktisk også, og jeg vil bare have noget dumt. Og kom tilbage, når jeg skal se en anden, hvis jeg har lyst. Og ja, den vil der have. Så faktisk bare lige tage, den ikke oplever sig sammen.